Så vil jeg gerne lige spørge jer, hvor mange her ved nogenlunde, hvad en borgerløn, også kendt som en basisindkomst, er? Kan jeg få en håndsoprækning? Og hvis der er nogen, der er nysgerrig og gerne vil have en generel introduktion, så må jeg gerne sige til, så tror jeg, jeg gerne vil starte med det. Ja, godt. Okay, jamen så starter jeg, og så præsenterer jeg vores gæst efterfølgende. Men en borgerløn, også kendt som en basisindkomst, det er et grundlæggende økonomisk sikkerhed givet til alle statsborgere i et samfund. Den er præsenteret ved fire grundsøjler. Første er, at den er individuel. Det betyder, at den gives til alle mennesker, og ikke bare for eksempel familier, men til alle individer i et samfund. Den er universel. Det betyder, at den her basisindkomst, den bliver givet til alle, uanset om de er i arbejde eller ikke er i arbejde. Det er en grundlæggende sikkerhedsnet til alle. Den er betingelsesløs. Der er ikke nogen aktiveringskrav. Der er ikke nogen rådighedskrav. Den bliver givet uanset hvad. Så det er ikke ligesom, vi kender det med det nuværende arbejdsmarkedssystem. Og så er den tilstrækkelig. Og det betyder, at den er lige nøjagtigt høj nok til, at man så i dansk regi vil kunne leve af den. Uden nogen som helst andre nødvendigheder. En borgerløn er ligesom repræsenteret på den yderste venstrefløj og den yderste højrefløj. I borgerlønsbevægelsen Danmark, via Danmark, der arbejder vi som en tværpolitisk vidensbank. Vi har ikke et konkret program, som vi formulerer igennem et enkelt parti. Vi er ligesom interesseret i, at alle partier vil tage det op, som alle sammen har nogle forskellige ideologier, de vil tage udgangspunkt i, men som hver især vil formulere deres program. Men jeg kan godt afsløre, at vi er nok mere grundlæggende i foreningen over i den her sådan social-humanitære side frem for den her meget liberale side, som sådan er repræsenteret ved sådan Lars Seier for eksempel. Vi ønsker ikke at parkere socialt udsatte på en enkelt ydelse og så bare ser dem ellers syn hen. Vi vil rigtig gerne have, at samfundet det er et velfærdssamfund, der ligesom passer på de svageste i samfundet. Men vi ønsker også grundlæggende at gøre op imod samfundets sådan eller lønarbejdes som et sagliggørende omdrejningspunkt for samfundet. Altså vi vil gerne gøre op med den her idé om, at hvis man har sine rettigheder, eller alt i livet ikke kun skal komme igennem et lønarbejde, fordi vi mener også, der er mange andre former for arbejde. Det uformelle arbejde, det er blandt andet det omsorgsarbejde, det er det kreative arbejde, det er det frivillige arbejde, det er det politiske arbejde, og især det reproduktive arbejde, som vi kommer til at tale om i dag. Altså ideen er jo helt simpelthen at forenkle systemet og frigøre mennesker, så vi får et arbejde, som har plads til alle, og som ikke kun bliver set igennem lønarbejdersbriller. Det er sådan, jeg vil præsentere det grundlæggende. Hvis jeg har nogle spørgsmål lige hurtigt, altså sådan noget som finansiering kan vi tale om bagefter, størrelsesorden er ja, tilstrækkelig, og så kan vi snakke om, det er 8.000 eller 12.000, men det er i stedet derimellem, vil jeg mene. Men det kan vi diskutere. Men meget hellere vil jeg præsentere dig, Liselotte Hansen. Tak fordi du gad at komme. Liselotte Hansen er lektor på Roskilde Universitetscenter, og du arbejder meget med beskæftigelse. Du er center for køn, magt og mangfoldighed. Og så er du også initiativtager bag Feministisk Initiativ. Feministisk forandring. Feministisk forandring, god. Men det vil du også kunne fortælle meget mere om. Så nu vil jeg lægge mikrofonen fra mig, og så synes jeg, at du skal præsentere, hvem du er, og hvorfor du er her i dag. Undskyld, jeg må lige spørge forsamlingen, om I har noget imod, at jeg optager det her. Vi slår det selvfølgelig specielt dig, men hvis jeg panorerer ud, er der nogen, der har noget imod måske at komme på YouTube på et eller andet tidspunkt? Vi lægger alt ud, eller mere eller mindre alt ud. Er der nogen, der siger, ja, jeg vil ikke på, jeg kan ikke se. Nej. Det tror jeg. Tak, det var bare det. Ja. Vi skal lige huske at spørge. Jamen, jeg hedder jo som sagt Liselotte Hansen, og jeg står her med mange kasketter på i dag. Primært min kasket som leder af Center for Køn, Magt og Mangfoldighed. Jeg er forsker, arbejdsmarkeds- og kønsforsker, eller som de siger i vores kommunikationsafdeling, forsker i retfærdighed og arbejdsmarked. Det kan jeg egentlig meget godt lide. På RUC. Og så er jeg altså også med til at stifte den forening, politiske forening, der hedder Feministisk Forandring. Og I kan finde os på Facebook, og vi har også en god hjemmeside. Og pointen her er jo, at feminisme er meget mere end ligestilling.
Og den måde, vi arbejder med feminisme på, er blandt andet udtryk for nogle af de ting, jeg vil snakke op i dag. Især den her, altså sådan, i mit forskerliv, så beskæftiger jeg mig lidt med feministisk økonomi og det reproduktive arbejde osv. Men i forhold til hele diskussionen omkring med borgerløn, jamen, så er den opstået i feministisk forandringsregi. I det, der hedder vores feministiske økonomiske aktivismegruppe, hvor der altid er plads til flere. Der sidder vi og tyrer feministisk økonomisk litteratur igennem og diskuterer det. Og noget af det, der er helt centralt i den her litteratur, det er, at... Og jeg vil starte med at sige sådan, så I ikke tænker, at det lyder lidt mærkeligt eller sådan noget, men det er forskningslitteratur, det meste af det, det vil sige, det er noget, der er anerkendt i forskningsmiljøet, men man tænker økonomi på en helt anden måde, end den man tænker, måde, man tænker økonomi på i det her samfund nu. Altså, det står i fuldkommen modsætning til den politiske økonomiske diskurs, vi har nu. Man starter for eksempel med at sige, at sårbarhed er et menneske vilkår, livsvilkår. Altså, og at vi er afhængige af hinanden. Det kan I godt se, det står meget i modsætning til rigtig meget af det, vi hører nu, hvor vi skal være stærke og robuste og individuelle og klare os selv. Så det er der, hvor vi starter. Vi er sårbare som mennesker. Og vi er afhængige af andre mennesker for at blive til mennesker. Derfor så bliver vi født ind i fællesskaber. Vi bliver til mennesker i de her fællesskaber. Vi bliver opdraget af andre mennesker. Jeg kan se, der sidder nogle pædagoger der, de er i hvert fald helt sikkert med til det. Og vi bliver ved med at orientere os efter fælles normer og værdier. Og vi danner hele tiden sociale bånd med mennesker. Hvad enten det er i den virtuelle verden, eller det er ude her i den her reale, konkrete verden. Så er det også sådan, at vi mener, eller den feministiske økonomi siger jo, at reproduktionen er nødvendig for produktionen. Det er der nok mange, der ligesom vil tænke, at det er ikke det, vi hører. Det er ikke det, vi hører hele tiden. Men det var jo sådan, at hvis ikke der blev født børn, så havde vi ikke nogen arbejdskraft, så havde vi ikke nogen produktion. Hvis ikke der var nogen, der tog sig af os, når vi var syge, så havde vi ikke nogen, havde vi heller ikke nogen arbejdskraft. Så hele den, der er mange flere elementer i det, men bare for lige at sige, grundlæggende så er reproduktionen nødvendig for produktionen. Og den endelig så er det også det her med, at vi ser omsorg for mennesker og for fællesskaber og for kloden som en central menneskelig aktivitet. Det som vi jo så snakker om i forskningen, og det her kommer altså træde lige over i forskningen et øjeblik, hvor jeg er med i sådan et nordisk netværk, leder et nordisk netværk, der hedder Nordic Care Crisis Network. Det vi siger, det er, at der er sådan nogle omsorgskrisetendenser i vores samfund. Og det er, de er til stede, fordi at vi fuldkommen usynliggjort reproduktionens nødvendighed i samfundet. Og det kommer blandt andet til udtryk som stress. Det kommer til udtryk som, at omsorg næsten er uden omsorg. Altså omsorg er blevet til noget kvantitativt, mere end noget kvalitativt. Det kommer til udtryk som, at man skal tjene penge på omsorg, altså at det bliver, man udliciterer og skal skabe profit på omsorg. Det er bare tre eksempler. Og det er, ser vi også i de nordiske velfærdsstater, selvom vi er meget mere polstret til at klare en omsorgskrise end så mange andre steder. Det, der så er hele grundideen, det er, at det her, der ligner en omsorgskrise her nu, det kan altså lige hurtigt blive til en hel krise i samfundet, altså en stor samfundskrise, fordi vi lever et samfundsformation, der simpelthen ikke er bæredygtig. Så det er ligesom grundfiguren i den her tankegang. Og for at skære det ud i pap, så vil jeg sige, at det, som vi som plejer at formulere det som, det er, i det samfund, vi har nu, der har lønarbejde værdi, de, der kan arbejde for fuld styrke, er værdifulde, penge og forbrug har høj værdi, konkurrence er værdifuldt, selvoptimering af egen interesse er værdifuldt, robusthed er værdifuldt, men omsorg for os selv og andre har ikke så høj værdi. Naturen har mest værdi som noget, der kan skabes værdi af, og mennesker, der ikke kan passe lønarbejde, har lav værdi. Fællesskab har mest værdi som netværk, der kan styrke den enkelte til at skabe økonomisk mere værdi, og det er vi i Feministisk Forandring meget uenige i. Vi mener, at grundlaget for samfundet det sociale menneske, ikke den økonomiske mand. Og vi mener, at omsorg for mennesker og fællesskaber er nødvendige for, at vi kan leve gode liv og for samfundets overlevelse. Ikke kun pengeøkonomien er vigtigt, og markedsproduktionen. Vi mener, at der er rigtig mange forskellige typer aktiviteter, der skaber værdi. Og derfor diskuterer vi borgerløn.
Det er den vej, der har været vores vej ind til at sige, når man er borgerløn, en eller anden strategi, vi kan bruge til noget. Og jeg vil starte med at sige, som opfølging på det, Andreas sagde, at vi mener, at borgerløn skal være til at leve af. Det vil sige, at den skal være på dagpengeniveau i hvert fald. Men hele spørgsmålet om økonomien i borgerløn og finansiering af borgerløn, det er ikke noget, jeg har tænkt mig at komme ind på. For det mener jeg faktisk er noget, et mere teknisk problem, man sagtens skal løse. Det kræver selvfølgelig lidt politisk kamp, men ellers så er det sådan noget, vi kan løse. Ikke? Så jeg har lavet sådan 9 teser om feminisme og borgerløn. Og tanken er, at jeg siger sådan lidt. Men så rækker I hånden op, hvis I vil spørge om noget. Det kan også være, at Andreas afbryder mig, hvis han synes, der er noget, han vil spørge om. Og så når vi måske igennem det hele, inden vi er færdige, og måske når vi også noget mere. Så det første, jeg vil starte med at sige, det er det her med, at for os, og I kan godt se, at det er delt lidt ind, sådan, så her har vi noget af de her ting. Hvad kan borgerløn rent faktisk løse? Så kommer jeg lidt ind på, hvad er det for nogle problemer, der er, hvis vi lader borgerløn stå alene? Og så kommer der her, hvad er det så, vi måske kunne gøre? Og så hernede om, jamen vi har en radikal forandringsstrategi her. Den her radikale forandringsstrategi, nu starter jeg lige kort bagfra, den kræver faktisk også radikal samfundsforandring. Så den kan ikke sådan, det hele det her med, det kan ikke helt stå alene. Nå, men hvis vi begynder at snakke om det her med, borgerløn kan bryde med arbejdslinjen og præstationssamfundet. Borgerløn går jo ind og giver værdi til alle de aktiviteter, der er nødvendige for at opretholde samfundet og for at være mennesker. Og det kan være med til at løse hele spørgsmålet omkring omsorgskrisen. Det gør det jo, fordi at vi kommer til at sætte meget mere... Altså, hvis ikke der er så mange, der har lønarbejde, hvis man kan klare sig uden lønarbejde, og hvad hedder det nu? I vores tankegang handler det jo også om, at hele beskæftigelsessystemet skal gentænkes. Så kommer lønarbejde til at stå et andet sted henne. Det får en anden værdi. Det får ikke den samme værdi. Derimod får de ting, som vi så kan beskæftige os med, for eksempel omsorgsarbejdet, får meget mere, det uformelle omsorgsarbejde får meget mere plads. Så det er med til at bryde med den her arbejdstankegang, arbejdsideologi, lønarbejdsideologi, der er i samfundet. Så vil det give mere tid til omsorg, og jeg skriver også kærlighed. Og det er jo så fordi, vi mener, at kærlighed kan godt være omsorg. Omsorg kan godt være kærlighed, men kærlighed er også mere end bare omsorg. Og det er presset. Det er tiden til omsorg er presset. Og det vil det her give borgerløn muligheden for at kunne tage sig mere af sig selv. Tage sig mere af sine venner, naboer, de fællesskaber, man indgår i. Og man vil få mere overskud, fordi man vil være frisat fra den her daglige kamp for at passe et måske stresset lønarbejde. Vil også give mere overskud i ens kærlighedsrelationer. Så snakker vi om at sikre indkomst og værdighed. Og det gør vi, fordi vi lægger meget vægt på, at det, som jeg sagde før, med at ændre beskæftigelsessystemet. Altså noget af det, vi synes, der er mest uværdigt, det er den måde, vi behandler folk på, der ikke er i stand til at arbejde for fuld tid. Eller den måde, eller måske bare kan give en... Altså vores grundtankegang er jo, at alle mennesker kan bidrage med noget. Man skal være meget handicappet eller meget syg, hvis ikke man kan bidrage med noget. Men de fleste mennesker kan og vil meget gerne bidrage med noget. Men det gør vores beskæftigelsessystem ikke nu. Det skaber syge mennesker. Så en af de ting, vi snakker om, det er, at hvis man ikke kan arbejde på fuld, jamen, så kan det her give styrke i stedet for som nu skam. Altså folk føler sig skamfulde. Det kan betyde, at man får noget frihed i stedet for at være udsat for kontrol. Og det kan give respekt i stedet for mistillid. Og måske kan det i bedste fald rent faktisk frigøre folks kræfter til at bidrage med meget mere, end de kan nu. Endelig så har vi den fjerde ting, som vi ser, der er mulighed her. Det er, at der bliver mulighed for at passe bedre på kloden. Altså det kommer automatisk til at sænke vores forbrug, hvis ikke vi har så høje indtægter. Det betyder også, at der bliver mindre pres på transporten, fordi vi skal ikke rejse langt for at komme på arbejde. Der bliver mere tid til for eksempel at dyrke sine egne grøntsager. Eller, og det er også det, man helt snakker om at finde andre måder at få indkomster på, som måske ikke på den måde presser kloden. Når vi så kommer til det her med, at borgerløn ikke kan stå alene, så er det jo fordi,
at når man ser på det med et ligestillingsperspektiv, jamen så kan der altså også godt være nogle uheldige dynamikker her. Og det kan det jo selvfølgelig, fordi det vi har i forvejen er jo ikke et ligestillet samfund. Selv i Danmark, som jo er forholdsvis et ligestillet samfund, så kan det faktisk gå ind og styrke nogle rigtig uheldige dynamikker. Det er jo sådan, at kvinder, det fortrinsvis er kvinder, der for eksempel tager barselsorlov. Og det er jo netop noget af det, vi mener, vi skal give værdi til. Vi mener jo netop, at vi skal i stedet for tænke det som noget, der gør mennesker mindre kvalificerede, så skal vi tænke det som noget, der gør mennesker mere kvalificerede. Men sådan er samfundet bare ikke nu, og dynamikken kunne jo være, at så blev det alle kvinderne, der gik på borgerløn, og på den måde fik lavere indtægt og lavere, og måske også heller ikke kom så meget ud i samfundet, og på den måde ikke fik så meget indflydelse. Så det er i hvert fald en af de uheldige dynamikker, der kunne være. En anden er, at man decideret kan risikere at skabe et A- og et B-hold. Altså her, når vi tænker på det økonomiske, at der er alle dem, der går på borgerløn, og så er der så alle de andre, der bare pister derud og tjener penge på den nye tech-industri og på finansielle transaktioner osv. Og så vi skaber et ekstremt økonomisk ulige samfund med den ulige magt, der så også er forbundet med det. Man kan også sige, at ikke alene kunne man forestille sig, at det var kvinder, der kunne blive lidt marginaliseret. Det kunne jo også være etniske minoriteter, som måske det ville være smart at parkere over på den her borgerløn. Ja? Det var altid, at du går på borgerløn. Pointen med borgerløn er vel netop, at alle er på borgerløn. Der er mange forskellige udgaver af det, kan man sige. Altså, sådan som vi snakker om det, så er det jo noget, man kan vælge at gøre. Okay. Altså, men jeg tænker, altså vi har også diskuteret, at hvis det skal have en effekt, så skal det være noget, der afløser en masse andre former for sociale ydelser. Ikke? Sådan så det er ikke, vi ikke bare har kørt borgerløn og så en hel masse ved siden af. Så kan man teknisk gøre det på rigtig mange forskellige måder. For eksempel sådan, så at man kan lave det som fradrag for dem, der arbejder osv. Så der er en hel masse teknikaliteter. Men vi tænker det som noget, man vælger. Okay. Men det, der kunne blive effekten, kunne også være, at man kunne blive skubbet over på det. Ikke? Og man for eksempel måske kunne, hvis nu man ikke fik kompetencerne til at kunne komme ind på arbejdsmarkedet igen, og på den måde, som man for eksempel kunne være med nogle etniske minoritetskvinder. Men en anden ting, som også er rigtig, rigtig vigtig, og som fører ned til vores krav 7, det er, at vi også lidt nervøse for, at det vil skabe en stærk individualisering af samfundet. Altså hvis hver har sin individuelle ret til den her borgerløn, så behøver vi jo strengt taget ikke at have noget med hinanden at gøre. Og det kan også godt risikere at svække samfundets institutioner. I den forstand, at hvis nu at vi går på borgerløn, så kan det jo forventes, at vi tager os vores børn og vores ældre, og så er der måske ikke længere børnehaver. Og så er der måske heller ikke længere plejehjem osv. osv. Og det bliver sværere at stille krav til kvaliteten af de her institutioner. Så pointen hos os er, at borgerløn ikke kan stå alene. Og det er ikke fordi det her, vi har, de her tre punkter, vi har der, er fyldestgørende. Men det er i hvert fald nogle af de ting, vi har tænkt på. Så først og fremmest vores punkt 6 her. Man bliver altså også nødt til at regulere resten af økonomien. Det er ikke noget, det skal ikke bare være sådan, at og alle os, der går ind for at tage sig, give mere plads til reproduktion og give mere værdi til omsorgsarbejdet, eller alle os, der synes, at borgerløn kan være en god løsning på beskæftigelses, de mennesker, der er i beskæftigelsessystemet, eller alle os, der bare gerne vil på borgerløn, fordi vi vil bruge vores liv på noget andet, at det kun er vores økonomi, der bliver reguleret. Fordi så bliver der et A- og et B-hold. Vi er simpelthen nødt til at tænke på, hvordan vi også regulerer resten af økonomien. Og det, der ligger lige til højre benet, det er jo at lave en beskatning af de finansielle transaktioner. Altså, allerede nu ligger rigtig, rigtig meget af økonomien er flyttet over i finansielle transaktioner, men det beskatter vi overhovedet ikke på samme måde, som vi beskatter lønarbejdet. Så der er i hvert fald sådan en, der ligger lige til højre ben. Der er også en masse andre gode ting, men vi skal i hvert fald tænke på, hvordan vi regulerer resten af økonomien også. Jamen det er bare fordi jeg tænker på, at hvis jeg vælger at gå på borgerløn, så vil jeg jo ikke føle mig som et B-menneske, fordi nogle andre tjener noget mere end mig. Altså hvis jeg vælger, altså hvis det er et valg, så vælger jeg jo at gøre nogle ting, som er godt for mig. Og jeg tror på, at i bund og grund, så har mennesket værdi ved at gøre noget for andre. Så jeg tror, at dem, som vælger borgerløn, er for at få den frihed til at kunne gøre noget for andre bevidst. Og så stiger deres indre værdi
og ikke målt i forhold til en økonomi, som nogle andre har, fordi de vælger at arbejde. Og det er jeg sådan set fuldkommen enig med dig i. Jeg tænker også, at det vi også snakker meget om, det er, at det kan også frigøre en helt anden måde at tænke på, og vi bliver mere opmærksomme på, hvordan vi er afhængige af hinanden. Men problemet er bare, at individuelle valg har kollektive konsekvenser. Og det vil sige, at selvom alle lige måske vælger det her af den her grund og godt kan gennemskue, og så bliver vi måske også lidt småfattige som pensionister, så kan det altså godt betyde, at der er nogle andre, der kommer til at bestemme mere i det her samfund, fordi den økonomiske magt stadigvæk har stor betydning. Så man kan måske tænke os frem til et eller andet utopia, hvor vi er meget langt frem i tiden, og så nogle overgangssamfund, hvor man skal tænke på forskellige niveauer, men det kollektive, altså det vores individuelle valg, får også konsekvenser for andre ting. For eksempel, hvis nu man så også gerne vil på arbejdsmarkedet, og man som kvinde så ikke har magten til at stille krav, altså det tænker, når man du går alligevel på borgerløn om lidt, så er der ikke nogen grund til at opkvalificere dig, for eksempel. Så der er sådan nogle konsekvenser af det, som vi også er nødt til at tage højde for, tænker jeg. Ja. Er det ikke en forkert præmis på en eller anden måde? Kan du tale rigtig højt, så dem udenfor også kan høre? Ja, jeg skal give dem mikrofonen. Tak for oplægget også, men er det ikke en forkert præmis på en måde til den der sådan borgerløn kontra lønarbejde eller sådan noget? Jeg synes, det er lidt sjovt, at man går efter en så høj borgerløn på sådan noget, sådan 18.000 eller sådan noget. Hvorfor man ikke går efter noget på noget SU-niveau, hvor man så ligesom kan hoppe lidt ind og ud af arbejdsmarkedet mere sådan frit eller sådan, og netop det der med, at altså, alle mine erfaringer med sådan relativt høje offentlige ydelser, at der følger der en masse kontrol i halen på det eller sådan noget. Altså, så hvorfor ikke bare gå efter noget, der er lavere, som ligesom flyver lavere ret? Og det synes jeg også, nogle af de forsøg, der er lavet i Finland for eksempel, ligesom indikerer, at det er det, man måske kunne forestille sig som realistisk. Kunne folk uden for teltet høre det? Okay, så giver jeg mikrofonen videre næste gang, der er et spørgsmål. Godt. Jamen, pointen... Ja, okay, jeg opsummerer lige, hvad spørgsmålet var. Altså, pointen, som jeg forstår dit spørgsmål, det er, hvorfor sætte et præmis om lønarbejde over for borgerløn? Og hvorfor sætte gå efter så høj en borgerløn? Fordi det er bedre med noget lidt mindre, så man flekser ind ud af arbejdsmarkedet. Altså, jeg mener stadigvæk, at folk, der skal være lønarbejder, der vil være folk, der kommer til at varetage lønarbejde. Og jeg tænker, at ret mange mennesker vil også gerne have lønarbejde, og det er derfor, vi måske også opererer med en model, hvor det kan være som en del af fradrag borgerlønnen. Ikke? Men for os, ved vores udgangspunkt i feministisk forandring, og for hele problemet med værdisættelsen af det reproduktive arbejde, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at det også er et opgør med lønarbejdet og præstationssamfundet. Så det er derfor, vi taler ud fra det præmis. Når det skal være løn til at leve, ja, det skal det. Fordi vi skal ikke lave et velfærdssamfund, hvor der er nogen, der bliver fattige. Fordi der bliver så fattige, så de ikke kan klare sig selv. Og i de steder, hvor man har valgt det her lavere niveau, der har det jo heller ikke... Altså, Finland har jo opgivet deres forsøg. Man har gjort det andre steder i verden, hvor man slet ikke har haft en velfærdsstat, som vi har haft. Og det er jo også det. Altså, jeg er jo forsker, og jeg ved, hvor meget velfærdsstaten har betydet for den store høje grad af lighed og lykke og ligestilling, vi har i vores samfund. Så vi skal ikke demontere det fuldkommen, selvom vi er enige om, at der sker nogle ting på arbejdsmarkedet, der sker nogle ting i økonomien, der sker nogle ting i den måde, vi forvalter vores velfærdssamfund på, som er uheldige. Men vi skal ikke, jeg ved, kaste bandet bare nu med badevandet, så at sige. Jeg tror, jeg er radikalt uenig i, at det skal være tilvalgt borgerløn, fordi så forsvinder den feministiske tankegang i det pludselig. Hele pointen er jo at omstille økonomien til at forstå, at reproducerende arbejde også er arbejde. Og det gør man ikke, hvis, som du siger meget rigtigt, at dem, der gerne vil gå hjem, de så kan vælge at få en borgerløn, mens andre, der ikke vil gå hjem, ikke altså kan lade være. Så er det jo, så opstår der en kultur, hvor ligesom i dag, så bliver dem, der vælger at gå på en eller anden form for, i dag er det jo ikke at vælge, men at være på dagpenge og kontanthjælp, bliver jo demoniseret frem for dem, der så er på arbejde. Og hele pointen er jo netop ikke at skabe det samfund. Så hvordan, jeg forstår ikke rigtig, hvordan det, at borgerløn er noget, der skal tilvælges i din optik, er feministisk. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal svare på det spørgsmål, men der findes jo også i Danmark rigtig meget reproduktivt arbejde, der er betalt arbejde. Og jeg synes ikke, at vi skal afmontere det betalte reproduktive arbejde. Jeg kan ikke se, hvordan at det, at man skal... Altså, jeg har svært ved at se, hvordan det skal være obligatorisk med borgerløn. Fordi det har jeg svært ved at se. Det kunne jeg måske godt tænke mig et bud på, hvordan at borgerløn skal være obligatorisk, fordi så vil vi jo ikke have nogen, der kunne vælge lønarbejde eller på en anden måde udfylde
Vil I ikke lige forklare, hvad reproduktivt arbejde er? Jo. Der er rigtig mange elementer i det, men grundfiguren i det reproduktive arbejde, det er det arbejde, som vi bruger på at reproducere os selv og samfundet. Det vil sige fødsel af børn, opdragelse af børn, vi snakker også om rengøring, pasning af syge osv. osv. Og det er i det danske samfund både som betalt arbejde og som noget, vi gør i familierne eller vores små enheder. Så det, og det står så i meget tankegang i modsætning til det produktive arbejde, som jo er det, der skaber, i det her samfund snakker om, skaber værdi, fordi det er det, der skaber overskud, ikke? Tak. Vil du ikke svare først? Jo, jeg svarer lige kort, og så sender jeg selvfølgelig videre. Altså, sådan som jeg har forstået, eller der er mange former for borgerløn, men sådan som jeg har forstået borgerløn, så er det ikke obligatorisk, det er noget, som alle får. Det er en ret som borger, som du har, og lønarbejdet bliver ikke afskaffet på grund af borgerløn, men lønarbejdet bliver en noget, som man gør ved siden af sin borgerløn, og som man så ikke behøver at gøre lige så meget, som vi gør i dag med 37 timer om ugen og mere, som det jo oftest er. Og sådan, og det er ligesom der, jeg forstår dens lighedstanken i den. Ja, og som en ret, og ikke som, ikke som noget, man er forpligtet til, eller man kan tilvælge, men som en ret. Men så tror jeg ikke, vi taler om det så meget forskelligt. Altså, fordi jeg mener også, det er en rettighed, man skal have, selvfølgelig. Men man skal jo vælge, jeg mener, og der må jeg nok måske mere sige jeg, men måske også vi mener jo grundlæggende, at man skal jo også kunne arbejde 37 timer, hvis det er det, man vil. Og man skal snakke rigtig meget om, og vi skal også snakke rigtig meget om, hvor vi kommer herned, kan vi lige lave et lille spring herned, til det her med, at man skal snakke om koalitionspartner. Fordi i Danmark, en af de ting, der jo også skabt velfærd og solidaritet i Danmark, det er vores danske arbejdsmarkedsmodel. Og hvordan regulerer vi så arbejdsmarkedet og sørger for, at der er ordentlige arbejdsforhold og ordentlig løn, altså spørgsmål om lige løn for eksempel, og arbejdsmiljø osv. osv. Hvis vi giver et stort indirekte løntilskud til arbejdsgiverne igennem, at vi har borgerlønnen. Så der er en hel masse ting der, som er uafklaret, og jeg mener ikke det eneste, der er modsatte til det andet. Ja, vi har et spørgsmål der. Så har jeg et spørgsmål, og så har vi også noget. Ja, det er mest en kommentar til punkt 7, det der med krav om at bidrage til fællesskaberne. Fordi jeg arbejder faktisk i en organisation, som allerede har en stor indsats, hvor vi egentlig har realiseret det her med borgerløn. Vi skaber job til mennesker, som er på førtidspension. Det vil sige, at vi skaber job til mennesker, som altså allerede har en forsørgelse på 19.000 kroner om måneden, og som fuldstændig frivilligt kommer til os og beder om, ud over den forsørgelse, at få job, fordi at det for dem ikke betyder noget økonomisk, men det betyder noget socialt. Altså det er den her helt menneskelige trang til at være en del af et produktivt fællesskab. Og der, reguleringen der ligger jo så i selvfølgelig, at den løn, de så får, ud over de 19.000, det er jo slet ikke en, der kan sammenlignes med den timeløn, som man ellers ville have fået. Også fordi arbejdsevnen er anderledes og så videre. Vi snakker om kognitivt handicappet her. Men så jeg havde sådan lidt to kommentarer. Et, jeg kan ikke se, at 12.000 kroner ville være nok til en værdig forsørgelse. Altså udbetalt. Basis. Ja, er selv udbetalt. Og to, altså den erfaring, som jeg også hører om andre steder, er jo, at problematikken med, om der behøver at være et krav til at bidrage til fællesskabet, den plejer jo ikke at dukke op. Der er masser af forsøg, hvor man giver folk en pose penge uden krav, og det viser sig, at den bliver forvaltet rigtig godt, og også til fordel for fællesskabet. Nu har jeg ikke fået introduceret den her, og grundtankegang i, at de fleste faktisk gerne vil bidrage, og den er vi jo enige i. Altså det mener vi jo grundlæggende også. Men der er to elementer i det. Der er dels dem, for hvem det måske kan være svært at komme ud. For der ligger så også denne krav til, at man skal bidrage til fællesskabet, at man så at sige hjælper folk til at bidrage til fællesskabet, sådan så man ikke bare måske bliver isoleret i sin egen lejlighed og aldrig kommer ud. Altså måske sådan et Københavner storbyfænomen, men det kunne man godt forestille sig. Men det er også for at sikre sig, at alle de små opgaver, som er for dyre at få lavet nu, og der måske var nogen, der kunne gøre dem, og det er også for at sikre os, at vi for eksempel får skabt noget mere fællesskab i de lokalområder, vi er. Det kunne være fællesspisning eller et eller andet. Så det er også med, det er for at lave, ikke, altså,
så det er ikke så meget, det er selvfølgelig også bidragsdelen i det, men det er ikke så meget spørgsmålet om at tjene og bidrage til arbejdsmarkedet, som det er spørgsmål om at få samfundet til at hænge sammen og stadigvæk have nogle fællesskaber, noget solidaritet og noget interaktion med hinanden, også med andre end dem, der lige er i vores familie eller tilsvarende. Så det er meget det, der ligger i den forståelse. Og jeg kom til. Ja. Det vi taler om, altså vi er jo sådan set en ret stor gruppe, og vi får rigtig gerne i kontakt med nogle af jer her fra BIM. En stor gruppe af organisationer, som egentlig er meget fokuseret på det her med netop med handicappede og af forskellige slags, som lever i det her skisma med den lille arbejdsevne, hvor man altid har brug for at få en eller anden form for offentlig støtte, fordi det er ikke muligt at arbejde 37 timer. Så allerede nu eksisterer problematikken jo og skal løses meget, meget snart inden for de nærmeste år. Det vi stiller krav om til gengæld, det er, at der netop er, det du også nævner, nogle organisationer, som kan bidrage til at definere de her støttebehov. Fordi det er ikke nemt at være på arbejdsmarkedet 15 timer om ugen, det du også selv inde på. Så det, vi formulerer det mere hen i den retning, at der skal være noget samfundsstøtte til at sikre de der ikke fulde job. Og det skal selvfølgelig defineres på en anden måde i fremtiden, men altså sådan mere deltidsbeskæftigelse. Fordi vi skiller forsørgelsen fra beskæftigelsen. Må jeg? Ja. En af de idéer, vi ser med en basisindkomst, det er jo også at gøre arbejdsmarkedet mere fleksibelt. Og det betyder jo både, at lige nu har, eller først og fremmest, vi har et arbejdsmarkedssystem, som har nogle krav, der stiller nogle krav til de mennesker, der er i det. Om at de skal arbejde så og så meget, om at de skal dokumentere, hvorvidt de kan. Alle de her krav. Med en basisindkomst, der vil det her system jo blive forenklet. Og ideen er jo, når man gør arbejdsmarkedet mere fleksibelt og lønarbejdet, det er jo, at der er nogen, der arbejder, som måske kan gå lidt ned og arbejde mindre. Og så er der nogen, som ikke kan få lov lige nu til at komme ind på arbejdsmarkedet, som får lettere adgang til det. Og det synes jeg egentlig et eller andet sted, du underminerer en lille smule, og du måske ikke, altså du er bange for, at det ikke kommer til at ske, når du taler om et A-hold og et B-hold. Og jeg vil bare gerne have dig til at kommentere på det, fordi jeg er lidt nysgerrig på, hvad din holdning er til, hvordan mennesker vil reagere, hvis de vil få en basisindkomst. Jamen, jeg er ikke så nervøs for, hvordan mennesker vil reagere. Jeg er nervøs for, hvordan de økonomiske magtforhold vil reagere. Altså, så længe vi er et kapitalistisk samfund, så er der nogen, der har mere magt end andre i forhold til det økonomiske og i forhold til hele den strukturelle magt i vores samfund. Og det vil der har nogle bestemte dynamikker. Så for eksempel, der er jo også nogen, der siger, at så vil vi straks kunne stille krav om højere løn, fordi dem, der så vil arbejde, de bliver en attraktiv arbejdskraft. Så siger jeg, hurraj, vilde dyr, vi henter bare ind fra hele det globale syd til den arbejdskraft, og der er veluddannet arbejdskraft, både i globale syd og i Østeuropa. Så den tese holder simpelthen slet ikke, fordi de magtforhold, der er i det samfund, vi er i, og det er også derfor, vi begynder til at snakke radikalt samfund. Hvad er det for et type samfund, vi skal have, og hvordan skal vi komme derhen? Skal vi forestille os borgerløn i forskellige etaper? Så jeg er ikke nervøs for, at folk gerne vil arbejde. Jeg er ikke nervøs for, og det er der heller ikke noget sådan specielt litteraturen, der siger, at folk ikke vil. Men jeg er rigtig, rigtig nervøs for, hvordan arbejdsmarkedet og arbejdsgiverne reagerer, og hvordan den globale kapitalisme reagerer på det her, hvis ikke også vi gør noget ved det. Så det er der, min bekymring ligger. Ja, jeg kommer til lidt på det, men I skal endelig række hånden op, hvis I har nogle spørgsmål. Nu tager du det globale syd som et eksempel. Vi ser jo lige nu, at der er rigtig, rigtig mange interessante initiativer. Der er nogle kollektiver og kooperationer, som gør rigtig, rigtig meget for at få det økonomiske system op at køre igen. Men mange af de kooperativer og andre organisationer, de mangler jo bare egentlig pengene til at komme i gang. Altså der bliver gjort rigtig meget på europamæssigt plan, altså EU, for ligesom at videre formidle de her penge ind i økonomien for at få cirkulationen i gang. Men de penge, de går bare ikke til menneskerne, de går til de store finansielle institutioner, de går til bankerne. Og der tænker jeg, at en basisindkomst skulle være med til at kickstarte den økonomi i det globale syd.
Men det er vi enige om. Altså, vi har, i Feministisk Forandring har vi stillet, et af vores punkter er, nu snakkede vi bare, tænker jeg, vi er dansk, men det er, at basisindkomst skal være en udviklingshjælp, eller hvad det er, vi skal kalde det for. Altså simpelthen vores penge, til vi sender til udviklingslande, eller det globale syd, eller tredje verdensland, det skulle for eksempel være sådan brug til basis. For det er helt sikkert, og pointen er bare, at man skal bare huske, at dynamikkerne der er helt forskellige fra dynamikkerne her. Og det er virkelig, virkelig vigtigt. Og problemet er jo, at vi kan jo heller ikke bare stå her og sige, at vi kan ikke indføre borgerløn, før vi kan indføre borgerløn i hele verden. Så det er også derfor, vi bliver nødt til at tænke på, hvordan kan vi gøre det? Er det måske borgerløn, vi skal snakke om i første omgang, eller noget andet, altså, vi skal snakke om? Så jeg vil også godt lige bare ikke gå så meget mere ind i det, end jeg allerede har været, men jeg synes faktisk også, at vi skal begynde at snakke om vi har de demokratiske former, der egner sig til et samfund med borgerne. Eller om vi også skal begynde at gentænke demokratiet lidt. Sådan, så vi har måske noget mere deltagelsesdemokrati. Så, og det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt for os at få inddraget dem, som måske ikke er... Nu har vi det her folketingsvalg. Folketinget er igen sammensat af primært sådan nogen som mig. Og jeg mener helt sikkert, at man godt kan sætte sig ind i andre menneskers sted, og man kan gøre gode politikker, men det er stadig problematisk, at det ikke er alle, der er repræsenteret til, når vi skal diskutere sådan noget, som måske noget mere deltagelsesdemokrati, noget mere flere dialogforum eller sådan noget ting. Så vi skal også tænke det. Altså, vi skal arbejde med hinanden for at tænke samfundet på en anden måde. Og der er borgerløn en del af det, tænker jeg. Det er jeg helt enig i. Jeg ser borgerløn som et led i en større grundlæggende ændring i den måde, vi har sammensat vores samfund på. Der er rigtig mange, der også taler om det her sociale værnepligt, som skal erstatte vores nuværende værnepligt, som ligesom er den her demokratiske, inkluderende element. Er det noget, som du også kunne overveje, kunne være en god idé i et led i en større samfundsændring? Ja, det har jeg ikke tænkt så meget over, men det, jeg kender godt begrebet. Jeg kommer straks til at tænke på, Andreas og jeg, vi deltog i en fælles debat, som Feministisk Forandring arrangerede, hvor der også var Lisbeth Bech Poulsen, og hun har skrevet en super duper interessant bog, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i hele det her omkring økonomi, og blandt andet tech-giganterne og alt det her, hvor hun også arbejder med det her med en social værnepligt, som jeg også synes er super duper interessant. Der har også rigtig, rigtig mange forslag til, hvordan vi kan gentænke samfundet økonomisk. Så det blev så lige en reklame for den bog. Ja, jeg vil også til slut måske sige... Ja, jeg har lige det sidste. Når vi har læst litteratur om feminisme og borgerløn, og det er jo altid, hvad man kan forestille sig, ikke? Så er top 10 spørgsmål jo altid, jamen vil det ikke bare sende kvinderne hjem til kødgryderne? Og du har været inde på det med i forhold til barsel, men i det hele taget, det at flere kvinder måske, vi ved det ikke, måske vil gå hjemme for gud. Hvad tænker du om det? Er det bare en tanke, der overhovedet der aldrig vil komme til virkelighed? Eller hvad tror du om det? Det er jo her, der ligger det der med ligestillingsdeltagelsespolitikker. At vi stadigvæk er nødt til at have nogle politikker på ligestillingsområdet. Fordi pointen hos os er jo lidt, at man skal jo sådan set kunne vælge at gå derhjemme. Men man skal bare ikke komme ud af magten, så at sige. Man skal stadigvæk kunne have repræsentation, man skal stadigvæk kunne have økonomi til at leve af, ikke blive dem, der bliver de fattige i samfundet. Og hvordan man kommer derhen, det tænker jeg, det er vi nødt til at snakke om. Fordi der vil, sådan som samfundet ser ud nu, så vil der helt klart være flere kvinder, der vælger, skorstræk bliver skubbet ud i borgerlønnen. Der vil være forventninger til, det er dem, der gør det. Men vi ser jo også en tendens. Men vi ser også en tendens til, at flere unge mænd faktisk gerne vil mere med familien. Og så, sådan som arbejdsmarkedet er skruet sammen, så kan det jo godt være, at det bliver det nemmere for de unge mænd at flekse ind og ud, end det bliver for kvinderne at flekse ind og ud. Fordi der er jo også, hvordan ser man på deres arbejdskraft, og hvilke arbejdsområder man er inden for, hvilke arbejdsområder har mest værdi. Så der er en hel masse dynamikker der, vi er nødt til at diskutere igennem. Så jeg kan ikke give et klart svar, men det er en bekymring. Og det er noget, vi bliver nødt til at sidde og tænke på, hvordan kan vi forhindre, at det bliver til en få negative konsekvenser. Okay, tak. Jeg kan se, klokken er snart 3:15.
og vi har egentlig overskrevet vores tid. Men altså, jeg har fortsat flere spørgsmål, men jeg tror måske, vi skal bare parkere dem til efter. Og så officielt afslutter vi nu. Med mindre der er nogen, der gerne lige vil slutte af med et enkelt spørgsmål, så skal I være mere end velkommen. Nej, okay. Ellers så vil jeg gerne have, at du reklamerer for det, der kommer i morgen, som hedder Borgerløn bidrager til den grønne omstilling, fordi det er jo også et element i det her, ikke? Det er det nemlig. I morgen kl. 10.30 til 11 har vi et arrangement, vi kalder Borgerløn bidrager til den grønne omstilling. Og så kan vi se, hvordan vi kan sammensætte alle de her små fortællinger i en større grundlæggende samfundsændring, som vi formentlig alle sammen ønsker. Tak, Dani.